Hej alle sammen, og velkommen. Jeg skal lige hurtigt ind og se her, om jeg streamer, fordi det kan jeg nemlig ikke lige vise. Jo, det gør den, og jeg har den ikke perfekt, det er blandet halløj. Ja, og vi spiller Roblox, og jeg har Emma, vis lige dit cam. Hvorfor skal jeg det? Bare lige hurtigt, så de kan se, hvordan du ser ud. Det er hende der. Og Gustav, har du et webcam? Nej. Nå. Ja, og det har jeg så heller ikke. Og vi er lige i gang med det her. Og hun hedder Miss Emma på Roblox og på Minecraft og på Skype. Så. Og jeg hedder ingenting. Og ja, Gustav hedder Kongen Pro ind på Skype. Og hvad jeg hedder. Og han hedder et andet mærkeligt ind på Roblox. Ja. Det hedder han bare Gustav 12V, tror jeg nok det var. Det er bare lige sådan, jeg kan se ham. Ja, stop med dig. Og den min computer er lidt langsom til at så gøre det her. Woo! Så kom den. Jamen, jeg tager lige webcam her igen. Ja, tak. Ser jeg grim ud? Nej. Vi skal lige have set, om Felix han er på. Det er han ikke. Skal vi så lige se, om han er godt nok på. Ringer vi lige der. Jeps. Og jeg har fået mig en skolebæber. Jamen, det gør, hvis jeg lag 2, nej, 1000 til, ja. Til samtalen. Ja, han tog den så ikke lige, men det er lidt lige godt, fordi at vi skal bare være. Det er være. Klart. Jeg ser ingenting. Emma, jeg sover i min dejlige seng. And you not want to... So, okay, jeg har ikke nattøj på. Ej, hvor dumt. Jeg har ikke nattøj så. Jamen, jeg har altid nattøj på. Det har jeg aldrig. Men aldrig tøj på skole. Og hvis du siger nej nu, så bliver det meget akavet. Nej. Okay, så er du akavet. Ej, så er det bare skør i mig. Jeg havde ikke engang været spurgt om, jeg er travlt med at assistere. Vi og tjene gode penge. Vi spurgte, om du havde overhovedet havde tøj på skole. Ja, det har jeg. Det har jeg. Undskyld, man er til idræt. Nej, det var ikke. Altså, jeg pjekker, når jeg har idræt. Altså, undtagen lige, når man skal klæde om i går, simpelthen. Altså, jeg klæder ikke om. Jeg pjekker den dag. Pjekker du hver gang, du skal idræt? Det er det bedste, det er. Ja. Ej, Emma, det er faktisk... Ej, det er ej. Det er tysk. Ja, det er tysk, der er det bedste. Måske ja. Lidt pinligt. Jeg har ikke tysk. Nå, okay, så tager jeg for det. Har I allerede tysk over jeres skole? Ja. Næste år, så skal jeg have... Nu 1, 2, 3, 4, 5 Nej, det er 1... Hallo, det er 1, 2, 3... 1, 2, 3... Jamen 0, det er 0, ikke også? Ja, 5... Jeg kan bare lige at sige 0, 6, for det minder mig om 0. Prøv lige at sige 6. Stille. 6. Hvorfor? 7, 8, 9, 7, 7. Min store bebrød om det der. Emma, er dit game er fuld? Nej, for jeg er joinet. Jeg er joinet. Er joinet nyt? Ja, han er inde med mig, så. Hey! Jeg er ikke han. Hun? Jeg er... det vil sige, jeg ikke.
Hvad er det, I spiller? Pizza. Jamen, det er fuld. Jamen, sæt på dig. Jamen. Jeg er lidt på lokal på Skype. Og spiller du på telefon. Jamen, det er... Jeg kan jo bare ringe dig op eller skrive til dig, og så du... Det er lidt pinligt, at jeg sidder og skype med to piger. Jeg var med i en stream og siger det der på en stream. Ja. Altså, undskyld piger. Meget undskyld. Meget tak. Du ved godt, der er nok også piger, der ser med på streamen. Ja, præcis. Det er kun dem, jeg siger undskyld til. Isabel! Joiner hele gamet! Og bestemmer over hele verden! Så tøder vi nemlig. Ej, det gør du ikke med. Ej, jeg gider ikke være på pizza spiller mere. Ja, tak. Hvad spiller du så? Emma, du redde mit liv der. Og det er sjovt, de hedder begge to Emma. Altså, hun har været med på en stream før, og ja. Jeg er sat på hinanden. Det ved jeg. Slet ikke, fordi jeg følger dig. Nej, slet ikke. Hun har ikke lagt den ud endnu, har du? Jo. Streamen, det er online, tror jeg. Mm. Det ved jeg ikke. Jeg kigger lige om den online. Nej, du skal ikke spille Minecraft. De tror, skal du spille Minecraft? Nej. Okay. Og så kunne du også finde ud af mit navn. For det er meget mærkeligt. Der er 0, der kigger med lige nu. Hej 0. Godt, så er der nok ikke nogen piger, der så det der. Hej 0. Og så er der nok heller ikke nogen piger, der ser det her. Emma, join mig. Har du facecam? Nej, det har jeg ikke. Jo, han har Emma. Ja, selvfølgelig. Du er altid så gerne, som du plejer at se ud. Ja, det er sådan, I plejer at se ud. Hey, jeg kunne ikke nå at se det. Godt. Han er tyk og har et stort hoved. Du er fucking godt. Jeg kan ikke se noget, jeg kan kun se et eller andet hvidt. Nå, så har jeg. Så, ja. Hallo, kom så. Hej. Nå. Se webcam af igen, tak. Ja, selvfølgelig. Jeg har lavet det. Fuck. Er det en af jer, der hele tiden smører mod? Nej. Emma, join mig. Mener du ind i Roblox? Ja. Det er svært. Emma. Wow, jeg får spændt. Det er svært. Emma, det er et spil, hvor jeg har en mega fed bil. Nej, Emma. Emma, skal jeg bare sige, det er svært? Ja. Nej, please Emma, du får lov til at så også få sådan en bil, hvis det er ellers, Emma. Jamen Emma, du, er det inde på Roblox? Mhm. Er det inde på din iPad? Nej. Gå ud nu. Hvorfor? Eller er alle på Skype, undtagen Emma og Mule. Hvad med Julie? Ja, hende blokerer jeg heller ikke. Sagde du, jeg skulle gå ud? Ja, det gjorde jeg, desværre. Emma, join mig. Det tager bare lidt tid, hvis jeg skal join dig og plus med ham ud og samtale. Emma, gå ikke ind i game, din tump. Jo, jeg er. Hvorfor står der her, du ikke... Okay, Emma, det er sådan... Og jeg har været til tandlægen. Har du været til tandlægen i dag i skoletiden? Ja. Har du? Snyd.
Og det var en dag, der skulle fem, der skulle til tandlægen, og der var to syge. Og en sådan, der skulle til lægen. I skolen, og vi har 20 klasser. Nej, 20 mennesker.